Opgave 6, der skal vi se på en funktion, og vi skal finde Montagny-forholdet for den. Og det gør du så ved at finde de vandrette tangenter, og det gør vi jo ved at differentiere den og sætte lige med 0. Så det gør du rigtig fint og finder ud af, at der er vandrette tangent i 1,587. Og derefter så finder vi jo så en værdi, eller et hældningstal for noget, der er større og noget, der er mindre. Det har du også fint gjort, og ud fra det, så kan du så sige, at Montagny-forholdene må være som følger. Der er dog en lille bitte fejl, fordi intervallet er ikke fra minus uendelig, men 0, eftersom vores definitionsmængde for funktionen er, at x skal være større end 0. Og det skyldes jo, at vi har en kvadratrod. Vi kan ikke give mening til, at kvadratroden er noget negativt. Så der skal man lige være vågen på, hvad det egentlig er for en definitionsmængde, vi har for vores funktion. Så det vil sige, at den er selvfølgelig stigende, og 0 må gerne være med, hvis det skal være helt flot. Den er stigende fra 0 til de her 1,59, og så er den aftagende fra 1,59 til uendelig. Ja, og så får du også brugt den her monoton. Det vil sige, den ikke er monoton, det er også fint nok at kommentere på. Det er jo ikke krav, men flot er det, du gør det. Og du får givet, at vi har et globalt maksimum. Det er også helt rigtigt. Så